noget sne på marken, men det er der helt bare. Det her, det er altså månelandskab. Det var vi møder nu. Det var da lidt modigt det her. Vi møder ikke nogen, ved du hvorfor? De eneste torser, der så kører der i vej her. Godt, der var en kant. Skål du! Hvorfor? Kan jeg komme? Hvor er I? Hvor er det en? Den er jo vej en for. Men til Særsø. Den vej her, den kører, skal du ikke køre hjem i aften. Det her, den ligger jo på YouTube, det her. Ikke det der med bare her. Nu vil jeg klippe det ud. Egentlig op, han får i samme hastighed. Ja, det kan jeg godt sige det. Det her, det er bare rævegang. Jeg er lidt nu på ret spor nu. Der er god nok endnu. Og lige lidt til venstre, lidt til venstre. Ja, man har jo troet, du skulle holde lidt længere hen. Der kører på måde ikke hen. Jeg skal lige være bange, da jeg vidste, at jeg kraftigt ikke sige noget. Du kan ikke komme ud her. Du kan godt komme lidt længere frem, så har vi nok deres ene der. Det er der ikke en traktor. Ja, så kør ind til siden her. Kør ind til siden her. Ja, jeg skal give jer det. Vi kan nok lige så godt vinde.